I billedet dommer Kim Milton Nielsen skal lede opgøret om en Superliga-plads her på Odense Stadion, klar til at fløjte op. I de røde bluser er det Vejle, og modstanderen er i de blå bluser, B1913. Ved bolden Preb Melkær med nummer 10, og ved siden af ham Kjeld Bordinggaard, to meget, meget stærke spillere, to S'er i Vejles kamp for at sikre sig den plads i Superligaen, som burde være en naturlig ting for den velestimerede klub. Og de 90 minutter er i gang. Vi skal måske lige se holdopstillingerne. Her har vi B1913's holdopstilling. Og måske skal de lægge mærke til med nummer 4. Thomas Bengtsson har været ude med meget hård kritik af Preb Melkær, så måske kommer der en spændende duel mellem de to. Her sandelig om ikke det er B1913, der kommer bedst fra start. Optimisme hos de blå. Per Ole Møller Nielsen fremtvinger Jørgens Bak. Kan måske lige nå Vejles holdopstilling, tror jeg godt vi kan. Den har de her. Og altså på mål Bøje Habekost, der har afløst den skade. Peter Kær har stået et par kampe, og faktisk er Bøje Habekost ubesejret, siden han er kommet imellem Vejlestængerne. Og så selvfølgelig en gammel kending med nummer 10, Preben Melkær. Men Jørgens Bak til B1913. Og den ligger godt. Den ligger godt. Lidt tøvende Vejle forsvar. Og bolden er ikke ude. Spillet kører videre. Kjeld Bordinggaard til Johnny Mølby. Men sandsynligt er det, at B1913's taktik går ud på at dæmpe tempoet lidt, for alt i verden ikke komme ind i et Vejle stormløb de første 20 minutter. Og det er jo en interessant konfrontation på den måde, at B1913 er renlivede amatører, og Vejle tip-top professionelle med alt, hvad det indebærer. Godt nået af B1913 målmand Bjarne Christensen. Og det var jo sådan, at B1913 for et år siden gik konkurs. Spillerne fik ikke deres løn, og siden har klubben kørt på amatørstatus. Han rykkede ned i første division, men altså formået at placere sig på den anden plads, der giver kvalifikationskamp om en plads i Superligaen. Ganske flot af B1913. Henrik Risum. Efter en nedtur er kommet godt igen hos Vejle. Godt aggressivt bakspil der, Risum. Og hvem har vi ind på midten? Luret Preb Melkær, men hurtig Peter Nielsen. Får reddet i første omgang og klart frispark til B1913's målmand, Bjarne Christensen. Ole Juhlmann, der skal være strategen hos B1913 i opspillet. Klart frispark. Og dommer Kim Milton vil lige snakke lidt med Henrik Risum først. Var der en, så var der to. Jeg skal love for, at han fik fat i ham at se, hvordan dommer Kim Milton står godt placeret. Men klart frispark til de blå. Ole Juhl forsøgte sig. Så kører Mølby. Det er et farligt sted at få et frispark. Vejle har masser af folk, der kan sparke til bolden. Godt og effektivt. Farlig dødboldsituation. Spillede 35 minutter, da Johnny Mølby her tog et herligt commando raid og fik et frispark 4-5 meter uden for strafsparkfeltet. Så er der gruppediskussion i Vejle om, hvem der skal sparke til den. Men det gør Elkær så! Kim Milton havde ikke fløjtet. Det er B1913 spilleren ikke tilfreds med. At Vejle får en ny chance. Men dommer Kim Milton er kommet ud af den blå
tumult og klar til at sætte spillet i gang igen. John Larsen og Elkær ved bolden. Det bliver John Larsen. Og sådan. Vidunderligt føles bagt af landsholdsspiller John Larsen, forstopperen. Følte bolden op over B13-muren og direkte ind i krogen. Se, hvordan Elkær fikserer ved at løbe ind. Fikserer forsvaret. Godt gjort, Elkær. Og en pæn, fornuftig scoring af Vejle til 1-0 efter cirka 37 minutter spil. 1-0 til Vejle Boldklub. I billedet dommer Kim Milton har fløjtet anden halvleg i gang. De blå, B1913, Odenses funktionærklub, forsøger i dag at komme op i Superligaen. Men indtil nu er der ikke meget, der tyder på, at det skal lykkes her i den første af to kvalifikationskampe mod Vejle Boldklub. Ja, der fører Vejle altså 1-0. Ej, der ser ud som om, der er ved at være udsolgt hos amatørerne fra B1913. Har været pænt med i den første time, men nu begynder det at koste kræfter at være med i Vejle-tempoet. Og så er der tumult der. Ole Juhl skubber helt klart Vejle-spilleren om kul. Hvad siger dommer Kim Milton? Lad os se, hvad Kim Milton siger til Ole Juhl. Alle venter spændt. Kommer der et kort op af lommen, og hvad farve har det? Jeg tror, det var Brian Steen, der blev væltet omkuld. Og det gule kort til Kim Milton. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Det er helt klart, ja, han slipper faktisk billigt, Ole Juhl. Nej, det røde kort, det var her. Rødt kort til Vejles Brian Steen Nielsen, var det. Rødt kort til Vejles Brian Steen Nielsen. Det var svært at se, hvad han fik det for. Vi troede helt klart, det var til Ole Juhl for at have protesteret. Og Vejles træner Ebbe Skovdal selvfølgelig ikke tilfreds med det. Må undvære sin stærke venstre vingbak. Så det er Vejle, der er, skal holde fast på 1-0-føringen i den sidste halve time med 10 mand. Og igen Ole Møller udspillet, som så ofte før af John Larsen. Spillede en meget, meget stærk kamp som forstopper John Larsen. Og altså også manden, der scorede det og så vigtige mål for Vejle. Så man sandsynligvis kan trække sig tilbage med en 1-0-sejr. Godt, solidt rygstød før returkampen på søndag i Vejle. Mål på udebanen tæller dobbelt i tilfælde af, at man står lige. Måske en sidste Vejle-mulighed her. Godt åbnet af Risham, han kommer der. Flot taklet af Thomas Bengtsson. Og så siger dommer Kim Miltons fløjte tak for nu. Og tak for kampen, siger B1913. Og Monique også, det siger tak for chancen for at komme i Superligaen. Den er ikke ret stor mere. Vejle kan trække sig tilbage. Vide, man går til hjemmekampen om 8 dage med en føring på 1-0.